God formiddag og velbekomme, og spis bare videre og snak bare videre. Vi laver lidt alternativ dinnermusik for jer i dag. Det er nemlig spildansdag i hele landet. Og det har vi fået en tradition for, at vi markerer i Rådhusets kantine. Det har vi gjort andre år, og det vil vi også gøre i år. Så der er lidt alternativ dinnermusik, mens I sidder og slapper lidt af og spiser. Spildansdagen er jo en helt særlig dag. Ikke bare her i Hjørring Kommune, men i hele landet. Der er 1350 arrangementer rundt omkring i landet i dag med dansk musik. Og bare her i kommunen kan vi bryste os af at have over 40 arrangementer fordelt ud over hele dagen. Og faktisk har vi endda været nødt til at tyvstarte lidt på nogle arrangementer. Det I skal opleve her midt i jeres frokostpause er faktisk noget ganske særligt. I går låste vi 2 komponister inde i kunstnerboligen over på Vendsyssel Kunstmuseum. De 2 komponister står her. Det er Støjsnak og Tone. Og vi har først lukket dem ud her til morgen. De har komponeret et helt nyt stykke musik, som de vil have lov at spille for jer lige her om lidt. Og jeg kan godt love jer, at det bliver noget, I aldrig har hørt før. Hverken på den ene eller anden måde. Det er 2 meget forskellige komponister. Den ene er elektronika-musiker og komponist, der arbejder med sådan nogle meget bløde beats og sfæriske ting. Bløde stemmer. Og den anden, man kan næsten høre det på navnet, Støjsnak, er det, der hedder en screamer singer-songwriter. Så det er noget med at skrige og være vokset lidt ud af punkmiljøet og sådan nogle ting. Og de 2 har vi altså låst ud her lige fra morgenen af, efter 24 timer boet inde. Og så fik de lov lige at mødes med 2 af vores egne lokale musikere. Jeg skal sige, at Tone og Støjsnak fik lov at vælge helt frit og vælge nogle musikere. Det kunne være kendte rockmusikere, det kunne være en stor operasanger, det kunne være lige hvem det skulle være. Og så sagde de vil gerne have en sagspiller og en harmonika. Og det har de fået. Så vi har Kai Bertelsen, vores egen, på harmonika, og vi har sagspilleren fra Tolmen, også kaldet Jørgen, som også er med her. Så vi er rigtig spændte og glæder os meget til at give mikrofonen videre til dem. Jeg ved, at de først vil spille deres nye komposition, og så har de 2 af deres egne sange, så I kan høre lidt, hvad det er, vi har vildt med det her. Vi har jo gerne vil koble nogle kontraster sammen, det kan I sikkert nok regne ud allerede nu. De repræsenterer hver deres kontraster, og det får I lov at høre, når de spiller deres egen musik også. Men værsgo, snak videre, spis videre, og tag godt imod vores spildansk overraskelse til jer her. Værsgo.